havde verdens rødeste næse, og i hvor jeg dog synes det var synd. I hendes øjne kunne jeg læse, at hendes vinterfrakke var tynd. Jeg listede frem og løftede på huen. God aften, frøken, hvordan står det til? De er vist lige på kanten af snuen. Må jeg byde dem en pastel? Og for resten frysende due, giver jeg en middag, hvis de der vil. Hun havde verdens rødeste næse, alligevel var den morsom og sød. Hun var et højst fortryllende væsen, hendes stemme gjorde mig blød. Hun sagde, jeg ligner vist nærmest et spøjelse, nej, jeg kan ikke vise mig frem. Mit ansigt er jo ingen fornøjelse, nej, jeg må hellere skynde mig hjem. Skønt der er plads nok i min fordøjelse til en hakkebøf eller fem. Hun havde verdens rødeste næse, men hun gik med mig på restaurant. Og hun fik bøf med sovs og bernæse, og der var et par propper, der sprang. På det dansegulv, hvor vi endte, blev vi klemt, men vi tog det med ro. Ja, vi blev meget nære og bekendte, tænk hun stammede fra Bjerringbro. Og da hun og jeg dansede tango, frøs hun ikke mere, vil jeg tro. Ja, hun har verdens sødeste næse, hun er jordens dejligste tøs. Og i hendes blik kan jeg læse, at jeg gerne må slå mig løs. At det er godt, at mennesker nyser, jeg kan huske, hvordan det lød. Tak og lov for, at pigerne fryser, tak og lov for, at næsen var rød. Ja, man har brug for noget, der lyser, for at se, at pigen er sød.